Outreach-projektet er at formidle viden om flygtninge og om integration. Særligt til unge i de store skoleklasser og i gymnasierne. Og gøre det ung til ung, og på en måde, som er kreativ og engagerende. På den måde håber vi at sætte unge mennesker i stand til selv at diskutere de her emner og danne sig en mening på et sagligt grundlag. Flygtninge og integration er jo nogle emner, som der er rigtig mange, der har en mening om, og som fylder meget i medierne. Men det er også nogle emner, som der hersker ret mange misforståelser omkring. Man kan sige det sådan, at i Dansk Flygtningehjælp har vi rigtig meget viden om flygtninge og om integration. Og i DFUNK har vi virkelig mange unge, som er rigtig gode til at formidle den viden til andre unge. Og det er de to ting, vi kombinerer i Outreach-projektet. I Outreach der kommer vi ud i rigtig mange forskellige sammenhænge. Vi fortæller om, hvad der skal til for, at man kan blive anerkendt som flygtning i Danmark. Eller om ventetiden i asylcentrene og hvordan flygtningene oplever den. Og så fortæller vi om nogle af de udfordringer, der er ved at skulle blive en del af det danske samfund. Og al den her viden, den bryder vi op med en masse øvelser, som får eleverne op af stolene og ud på gulvene, hvor de bliver tvunget til at bruge den viden, som de har fået, og diskutere den med hinanden. Vi oplever, at eleverne bliver overrasket over det, vi fortæller dem, og de har lyst til at debattere den viden, og faktisk bliver lærerne også tit overrasket. Vi fortæller altid folk et eller andet, som de ikke vidste i forvejen. Og så er vi jo selv unge, og selvom vi ved rigtig meget, så kan vi stadig godt huske, hvad det er, der kan være svært at forstå. Og det tror jeg faktisk nogle gange kan være en fordel.